Skal du se dem? Gør. Ej, nu står han lige. Ej, du står lige ved mig. Nu du gør dig usynlig. Ja, så kan du se, at de kommer. Hvorfor de løber? Ja, hvorfor de løber? Det er jo fordi, de har slet ikke været udenfor i så lang tid. Lugter for meget til deres egen prutter. Det glæder sig bare mega meget til, at de bliver løbet på markedet. Altså, nu løber de. Hvorfor en tror der når vinder? Tror du, det er hende der? Kan du så køre? De er pænere, hvis du løber fuld. Jeg tror, hun når vinder hende der. Nej, det er hun blå. Nå. Ej, det er rigtigt. Man skal huske at se sig for. Man skal huske at se sig for. Det har vi altså ikke set for. De plejer bare at løbe direkte over. Så er der en, der tur. Så vandt han, eller hun. Så er de glade. Så må jeg se, hvordan de lever. Nej, den kan slet ikke vente. Nej. Det er et dårligt tidspunkt, vi tør på plads. Det er det fandme. De hopper. Det er ikke så gennemtænkt, hvad Peter? Og det var lige noget, der var meget. Det er ganske godt så. Og det er så den med kæmpe ur. Nu kommer de sidste til. Og den gamle kører. Prøv lige at se. Ej, det er store. Ej, en heldig sprøjter bare ude på hende. Hun kalder dem det småligvis. Den var ikke til brødre, hvor det går. Ja, men de får sig ikke. Ej, de er ikke så travlt til det. Og hun er lidt forsigtig. Prøv at se mælken lidt. Prøv at se, de sprøjter mælken. Det første synes om den stamme, det er ikke. Prøv at se, hvordan mælken det. Nu kommer den glade ned bagved. Ej, hvor hun store hende der. Ej. Prøv at se Yver, hvor stort det er. Hun er helt vildt meget mælk. Ej, det er ikke sjovt. Bare sammen med alle de andre. Ja. Hun vil allerede dø. Vi skal se, der kommer lige en god til. Ej, hvor fint. Nej, en til mig. Den tager det meget fint der. Efter 7, den har den der over, mand. Det er helt vildt. Den der går derhen ved kanten af. Ekstra mere på. Prøv at se, det er en ko. Den har bare... Den tager... Kan du se en? Ja, det er rigtigt. Nu kommer I lige. Jeg skal lige have det. Så. Ej, hvor hun sprøjter mælk. Og løber mælk ud af Yveren på hende. Det sprøjter ikke. Hun har så meget mælk. Ej, I står lidt upraktisk. Ja. Sig det til. Så. Det er alle dem, der passer dem. Det er alle dem, der passer køerne. Jeg stod lige så godt. Tykket røv.